Det er det sgu. Der er sgu party. Og hvad koster den? What? Det er billigt. Chat, det er altså dem her, vi har at lege med. Jeg skal jo ikke have en Neymar. Det kan vi jo godt blive enige om. Men Mbappe, Van Dijk, Puteas, Salah. Alle de gode. Ronaldo, for den sags skyld, ikke? Ronaldo vil faktisk være huge. Dybala. Jeg skal da godt. Jeg gider ikke noget kedeligt. Lad os nu starte godt ud. Den kvinde. CDM. Bro, hvad er det her? Hvad er det for en start? Hvad er det her? Det er en farsnal. Low-key dub. Bro, get the fuck out of here. Get the fuck out of here. Men jeg vil lige sige en ting. At vi ikke bruger packlocket til mig. Ey, det siger bare noget om mig som person. Det, der er vildt ved den her pakkechat, ikke? Det er, at det er Jakob, jeg åbner for. En af mine mods står ude. Og Jakob har sagt, at hvis jeg får noget godt til ham, så må jeg gå i seng med hans mor. Kom nu! Det er et rush card. Angriber. Jamen, det er jo ikke, det er jo selvfølgelig ikke, altså sådan helt optimalt, må jeg sige, at han går for 13k. Let's go, chat. Let's go. Kom. Det er Conference League. What? Angriber. Moise Keane. Han går vel ikke for nada, kunne jeg forestille mig. Ja, han går for 17k. Rushcourt. Okay. Center back. Jamen, det er center back, og så at det er en kvinde. Med al respekt, det fungerer bare ikke lige i FC25. Jeg gad godt, det gjorde, fordi at igen, det er en Arsenal-spiller. Men jeg kan ikke være positiv. I dag, nej, jeg tror bare i dag, der kommer til at være ægte omkring jer, chat. Jeg tror bare i dag, jeg gider ikke lave fake reaction. Hvis vi får noget godt, så får vi noget godt, faktisk. Men vi prøver bare igen. Altså. Rushcourt. Hvad det er? Det er noget nyt. Angriber. Det er ikke noget nyt. Ikke noget nyt. Vi har fået dårlige kunder indtil videre. Jeg tror, det vender nu. Jeg føler ikke, at man bare kan blive ved med at få dårlige hele tiden. Vel? Hvad er det her? Angriber. England. Premier League. Hvem er det her? Nå, det er Watkins. Men I ved, vi tager et skridt op lige så stille og roligt. Watkins er udmærket. Han er så lige 60-stjernet skills, dog, men det er det mindste ikke en discarding. Og det føler jeg lidt, at vi har fået i de andre. Der har det været straight up discard. Altså, Watkins kukker en smule. Det er bedre. Vi er ikke helt oppe på top. Vi er ikke helt oppe at ringe. Men det skal vi nok komme. Nå, nu er der nosepack. Rushcourt. Høj spiller. Centerback. Columbia. Serie A. Det er Mina, eller hvad fanden hedder. For helvede, altså. Ej, jeg troede faktisk, der var større chance for, at man fik noget godt i de her pakker. Men det er der ikke. Men det giver også mening. Det giver mening i forhold til, hvor billig SBC'en var med 83-82 rated hold nu. Det giver meget mere mening. Men ham her, han kommer til gengæld til at elske mig, fordi jeg laver jeg ved ikke, hvad man vil kalde så en pakke her. Kom on. Road to the knocker. Jeg tror lige, vi har brug for en tissepause. Altså sådan, ærligt talt, jeg ved, jeg kan ikke, jeg nåede faktisk ikke at se, hvem vi fik fra mig her. Men jeg har brug for en tissepause. Nu. Ha! Da-da-da-da! Garnacho! Altså, nu... Det kan ikke blive ved, jo. Jamen, det kan det jo så tydeligvis godt. Fucking sig ikke mig ass, dude. Nå. Jeg siger det hele tiden, men nå. Conference League. Jeg ved ikke, hvor spændende det kan være. Angriber. Ja, det er Moise Keane igen. Det er deprimerende. Det er deprimerende for mig, chat. Sådan, jeg har aldrig følt sådan her. Altså, sådan, jeg føler, I fortjener bedre. Oi. Road to the knockout. Center back. Nej, men det er igen din. Ah! Yay! Altså... Come on, boy. Road to the knockout. Hvem er det her så den her gang? Angriber. Oh! Hey, vi får Sesko. Sesko er da lidt bedre end... Er han ikke? Eller hvad? Er jeg helt gone? 55k. Det er den anden bedste, vi har fået. Vi har fået Watkins til 100k. Sesko til 55k. Nå. No. Road to the knockout. Walkout. Vensterbak. Italien. Di Marco! Endelig får vi rent faktisk noget, hvor man tænker, ah, okay, han kan faktisk bruge det her. Han kan faktisk bruge det til noget for en gang skyld. 132k, det er lidt bedre end Watkins, men det var faktisk et godt kort at have. Det var da også på tide, yeah. Det var på tide, I steppede op. Stop med at se min venstre bak, dog. Hvis du har Ashley Cole nu, så går jeg amok. Oh my god.
Oh my god, jeg titler. Altså, det er den mest uheldige session, vi har haft, det her. Det. Kom nu! Rushcourt, lille. Hvem er der? Center midt. Nej, vent lige. Nej, prøv lige at vente. Hold on. Ah. Hvem var det, jeg troede, det skulle være? Er vi ikke inden om Boteas har et fucking rushcourt? Bro! Hvordan kan jeg være næste, der var ved at være chok over det her? Vi var lige ved at pakke et spiller til 2 millioner coins. Jeg var også lige sådan, Boteas, det skal være... Yeah, I troller. Jeg hader jer så meget. Road to the knockout, en kvinde. Venstre wing, Spanien. Liga F, jeg aner ikke, hvem det er. Jeg tror faktisk ikke, at det er Road to the knockout der. Det er en Barcelona-spiller. Hvem er det her nu er? 87 rated piner. Okay, jeg er faktisk i tvivl om det her. Det er... nogenlunde. 152k! Det er den bedste, vi har pakket i dag. Jeg forstår ikke helt, hvorfor. Hun er 80, jeg har skidt 5 channel weak foot, ja. Men hun har ikke noget playstyle plus, og hun er ikke særlig hurtig. Så jeg ved ikke, hvor meget hun kan bruges til noget, men hey. Det var bedre end Watkins og alt andet, tydeligvis. Nej, nu stopper det. Nu stopper det. Jamen, så får vi jo noget... Nu får vi noget godt, jo. Ja, du får DiMarco, altså det igen, det er sådan, det er usable, men ja. Vi har bare set DiMarco før, jeg mangler en af de helt store, sådan den der Putaeus der. Jeg sidder stadig og tænker på den, er altså oppe i mit hoved. DiMarco, det kan vi ikke bruge til så vanvittigt meget, men det er ikke fuldstændig håbløst. Please, noget godt. Så gør vi det her. Nej. Men, så tænker han, ej Matt, gider du ikke give mig noget godt? Jo, selvfølgelig vil jeg det, men jeg er jo i gang med Jinx EA, så lad mig cook. Road to knockout. Det er Nacho, eller fanden noget. Yeah, alright. Kom nu. Rushcourt, Putaeus. Jeg mærker den. Højre med Tyskland. Mærker den ikke så meget længere. Fucking Google lige, altså. Jeg bliver altid sur, når jeg ser det. Jeg ved ikke, hvorfor. Yay, det er dårligt. Woohoo. Let's go. Road to the knockout. Det er ikke walkout. Hvad er det her nu? Hvad er det her? Jeg ved ikke engang, hvem det er, bro. Er det Balogun? Ah, han er Road to the Knockout kort. What the actual fuck, dude? Vi trading med os, altså. Jeg går mok. Let's go. Rush kort. Angriber. Ikke ham! Jeg gider det ikke mere. Så giv os da noget godt. For helvede, yay! Bro cooker. Hvem er det derude i chatten, der har lavet det? Hvem er det? Jeg skal vide det lige nu her. Hvem er det, der cooker sådan der content for os? Er det dig, Oliver? Kan vi få et fucking permband på Oliver? Ærligt talt, hvad fanden biler han sig ind? Bro, jeg beder om partybags. Og manden, han giver mig en egen pack. Hvad fanden biler han sig ind? 07! Hey! Hey! Du får check ligesom mig, bro. Du får check ligesom mig. Lad os cook i den her VL med fucking check. Okay, og manden han tager allerede bolden for dig. Det er jo vanvittigt senere. It is what it is. Jeg tager det gerne. Det var dejligt lige at få noget godt. Tak for det, EA. Tak for det. Please. Rushcourt. Eller hvad er det her? Jo, det er et rushcourt, right? Send dem et. Østrig, altså! Altså, jeg ved ikke, I hjælper mig overhovedet ikke. Fucking Sabitzer. I hjælper mig ikke på at være hyped. Jeg stopper med at spille det spil. Jeg stopper. På ikke at mixe for meget. Bro, hvorfor er det, du har købt flere af ham? Altså, hvor dedikeret er du til at lave en fucking joke? Please. Rushcourt. Send ham et. Frankrig. League One. Hvorfor? Jeg ved ikke, hvem det er. Nice. En dumbbelle. Kom for 11k. Yay. Kom så, chat. Kan I med mig? Yay. Giv mig et E. Giv mig et A. Hvad siger det? Yay. CDM. Tyskland. Bundesligaen. Det er fucking Arnold Rushcourt. Seriøst, jeg får bare lyst til at fucking gritty ham i ansigtet. Og gritty på EA, og jeg ved ikke hvad, altså. Lad os komme videre. Dab. Road to knockout. Hvad får vi?
Ej, hvor jeg får hovedpine. Jeg tror, jeg skal tage en Panodil for at fortsætte det her. Holy shit. Ja, sov. Det er mig. Det er mig i dag. Det er mig, det der. Det er det, jeg godt siger af. Hallo. Hallo. Hvornår skal jeg vågne? Og faktisk, hvor vi får noget godt. Ja. Okay, Mathias Love Colomani Dick. Hvad er det her? Altså, hvad... Det bliver... Hvorfor er der en, der hedder Mathias?